Jeg har fået sådan et relativt frit tema, og det har jeg i hvert fald valgt at gøre det relativt frit. Hvor skal vi hen? Det ved jeg jo i virkeligheden ikke. Jeg har et håb, som jeg vil diskutere med jer. Vi har nogle muligheder, synes jeg, inden for det her område. Det er åbenlyst. Vi har nogle udfordringer, og jeg synes især i Danmark har vi nogle udfordringer om synligheden af det her problem. Og i sidste ende er det op til os selv. Og det er på den ene side meget godt, men det er selvfølgelig også en udfordring for os. Se, mulighederne er, at der ude i den store verden er enormt fokus på det her område. Så det her er den nye definition af sepsis, publiceret i 2016, og det er sådan set ligegyldigt. Det vigtige er det, der står dernede. 2016, og den er blevet tilgået mere end 2 millioner gange. Og den er citeret næsten 1400 gange, og det gør det suverænt til den mest citerede artikel i verden det år. Så det betyder, at internationalt har det her kæmpe opmærksomhed. Også i andre store tidsskrifter er der meget stor opmærksomhed. Sepsis og et års publikationer af varierende slags i New England Journal of Medicine viser også, at den akademiske verden har meget stor interesse i det her. Nogle gange kan opmærksomheden måske blive lidt for kraftig, fordi det her er nu New Jersey er den tredje amerikanske stat, der implementerer sepsisprotokoller ved lov. Så nu er det lovpligtigt i New Jersey, Pennsylvania, New York, hvor det startede, at hospitaler skal have sepsisprotokoller. Det vil man måske ikke synes om, men det viser altså en opmærksomhed om det her syndrom, en opmærksomhed jeg i hvert fald ikke ser i Danmark. Men det lyder godt, ikke? Sepsis safe. New Jersey. Aller vigtigste, der er sket, det er, at det er kommet på WHO's agenda. Så sidste år har WHO vedtaget en sepsis-resolution, der byder medlemslandene at tage det her meget, meget alvorligt. Både behandlingsmæssigt, organisatorisk og forskningsmæssigt. I denne her rapport står der et sepsis-estimat, og det er formodentlig forkert. Men det er sådan set ligegyldigt, fordi nu kan vi bruge det her tal, kan man sige politisk, og sige, der dør 6 millioner mennesker af det her syndrom om året. Og som Morten fremførte, er det rigtig vigtigt, at vi kan sige, den tredje hyppigste dødsårsag i verden, kun overgået af hjertekarsygdom og cancer. Det skal vi bruge. Og der er formodentlig ikke andre, der kommer til at bruge det for os. Vi har i sidste uge faktisk fået publiceret den her artikel i et samarbejde mellem Dansk Antologisk Selskab og Infektionsmedicinsk Selskab, som bruger det her tal, meget politisk kan man sige, og beskriver den potentielle sygdomsbyrde i Danmark. Og det betyder noget, fordi så kommer det på en dagsorden, om der er nogen, der læser den artikel, vi skrev, det ved jeg ikke, men der kommer noget opmærksomhed om det, og Ugeskrift for Læger valgte at promovere det på forsiden. Men udfordringen består, fordi vi har ikke et godt tal for, hvor mange patienter, der får sepsis i Danmark, og hvor mange, der dør. Og desværre er der altså en eller anden rangliste, hvor nogle, kan man sige, patientgrupper og faglige selskaber, bruger den rangliste til at fastholde og tiltrække ressourcer, ikke? Og de er ikke klar til at afgive deres dødsfald til os. Så det skal vi bruge aggressivt. Til det her er Anne-Marie Torborg Lassen. Hun er professor i akutmedicin i Odense, og så er hun infektionsmediciner. En unik kombination. De kiggede på alle deres patienter, der kom på medicinsk AMA på UH et år. 8.300 patienter. Af dem havde 1.000 patienter sepsis ved ankomst. Det er 1 ud af 8. Rigtig, rigtig mange patienter. Hvis de kiggede, hvem der så efterfølgende fik registreret diagnosekoden i EPR, var en meget, meget grov underrapportering, og det er det her, der er vores problem. Det fylder ingenting i EPR, dermed fylder det ingenting i de officielle sygdomsbyrde rapporter, dermed får vi ikke noget opmærksomhed og ingen ressourcer. Ved at bruge Anne-Maries tal og ved at lave estimater for frekvenserne og dødeligheden af nosokomial sepsis, så kunne vi, den artikel, vi publicerede i Ugeskriftet, estimere,
at der årligt er 56.145 patienter med sepsis i Danmark. Af dem dør 8.038, og det gør sepsis bidrag til den årlige dødelighed i Danmark til 15% af alle dødsfald. Og det er alligevel noget. Og det er sådan set relativt ligegyldigt, om det er 10% eller 20%, og hvor mange det er, men det er højt. Og det tal skal vi bruge politisk til at tiltrække velfortjent opmærksomhed og velfortjente ressourcer til det her område. Når vi så har fundet de her patienter, så er vores næste udfordring, det er, som I nok har forstået på de forrige indlæg, det er behandlingen. Her er den seneste Surviving Sepsis Campaign Guideline. Hvis man ikke vil lide guidelines generelt, så kan de dog bruges ting, og det er at få et hurtigt overblik over, hvor god er evidensen for behandlingen inden for et givet område. Og her er, kan man sige, de 93 rekommendationer graderet efter, om det var høj kvalitet, moderat eller lav eller meget lav kvalitetsevidens. Så I kan se, at hovedparten er meget lav kvalitetsevidens. Det er sådan set ikke specielt for os. Vi tror, at kardiologer og onkologer har det meget bedre. Det har de ikke. Det er det samme. Lad os kigge lidt mere detaljeret på det. Se, 7 højkvalitetsrekommendationer. Der kan vi godt kippe lidt med Dannebrog, for 2 af dem har vi sådan set i fællesskab været med til at formulere ved at lave 6S-forsøget, og Tris, der har givet os retningslinjer for, at vi ikke skal bruge stivelse, og at vi skal vente med transfusion til at være restriktiv med transfusion. Det kan vi godt være stolte af. Så er der nogen her, som er relativt dårlige, og det er dem, hvor der bliver givet stærk rekommendation på lav kvalitetsevidens. Det kunne man kalde sådan et mismatch. Det er der 4 af. Men her synes jeg også, at vi kan kippe lidt med flaget, fordi de 2 markerede der, det er faktisk nogle af de ting, vi kigger på, at væskebehandling og stressudgangsprofilakse, der vil der komme, kan man sige, fælles danske og skandinaviske data på, hvad vi skal gøre. Så det kan vi også være stolte af. Det rigtig, rigtig store problem ligger her, og her har jeg listet sådan de interventionsgrupper. Jeg tror, vi alle sammen fornemmer, er vigtigt for at gøre det godt for den her patientgruppe. Og listet, hvor mange af de rekommendationer, der baserer sig på bare moderat eller høj evidens. Og som I kan se, noget af det, som vi gør, og som vi siger til hinanden, det er rigtig, rigtig vigtigt. Det baserer sig simpelthen på så dårlig evidens. Initial resolution, screening, diagnostik, antibiotika, væskebehandling. Vi ved meget lidt om det her. Det er et problem og en udfordring. For mig ser løsningen at lave kliniske forsøg, og det gør vi rigtig godt sammen, og det her, kan man sige, er blevet sådan vores signaturslide. At med de forsøg, vi har lavet sammen, har vi på intensivafdelingerne mindst reddet livet på 750 patienter alene i Danmark, sparet en masse penge og en masse blodprodukter, og det er jo rigtig godt. Men bagsiden af denne her medalje, det er, at hvis ikke vi havde gjort det og var blevet ved med de her ting, så havde de her interventioner, som var udokumenteret, kostet liv, og vi havde spildt en masse penge. Jeg er ikke i tvivl om, at noget af det, vi gør i dag, er forkert, og meget, meget af det er spild af penge. Så det er op til os, alle sammen, at gøre det her bedre. Der er ikke nogen, der kommer og hjælper os. Vi har ikke en patientforening eller en politisk agenda. Vi skal kæmpe for vores ret og vores patienters ret til det her. Vær en god læge. Det er simple ting. God anamnese, god klinisk undersøgelse. Tænk så om. Træf nogle valg, som giver mening. Diskuter det eventuelt med en kollega. Find de her patienter. Der er masser af dem. Det handler om at finde dem i tide. Ellers kan man ikke gøre det simple ting godt. Gør det simple rigtig godt. Skal ikke forvente mirakler.
Det her lyder rigtig kedeligt, ikke? Registrer diagnosen i SP. Rend mig. Det er skide vigtigt. Vi underrapporterer helt enormt, og vi skyder vores patienter i foden, vi skyder os selv i foden. Er det ikke noget, jeg gør, det der? Jeg ved ikke, hvad der er. Jeg ved ikke. Hvor er det, du sagde med SP'er? Ja, undskyld. Undskyld, SP. Ja, grov underrapportering. Faktor 7-8 stykker. Og så skal vi bidrage til at gøre hinanden bedre på alle måder. Undervisning, forskning, kvalitetssikring. Hvis vi alle gør det, så bliver det her meget, meget bedre. Jeg tror faktisk også, det bliver sjovere. Jeg kan ikke lave et foredrag sådan med respekt for sig selv, uden at nævne personlig medicin. Og jeg har været enormt, kan man sige, skeptisk. Og tænkt, at det var kun noget for nogle enkelte cancerpatienter. Men vi er gået lidt ind i det, og jeg tror faktisk, at vi kan lave prædiktive modeller, som kan anvendes klinisk. Her er to patienter, hvor en prædiktion over tid på intensivafdelingen, sandsynligheden for død i den prædiktive model, ændrer sig over tid. Og de starter med en cirka samme sandsynlighed for død, nemlig omkring 50%, og så krydser de, og den ene prædikteres relativt hurtigt til at blive overlever, og den anden prædikteres til at dø, før de finale outcome så kommer. Så det tror jeg faktisk på, har et potentiale, og det er måske ikke så langt væk. Og det giver os nogle muligheder for at etablere det, der hedder det lærende sundhedsvæsen, eller et lærende sundhedsvæsen. At vi lærer meget mere af de patienter, vi har set. At vi bruger de data, vi har og genereret i mange år, og der er lavet investeringer i sundhedsplatformen og andre elektroniske systemer, som gør, at alle de grundlæggende investeringer er lavet. Nu skal vi bare høste dem. Og det bliver vi nødt til at bidrage med, og tage den ja-hat på og gøre det. Og så kan man lave sådan en relativt kompleks ting, som det kunne være det her. Og det kan se avanceret og fremtidsfjernt ud, men det er jeg ikke engang sikker på, det er. Sådan så at man i vores elektroniske journal indbygger prædiktive modeller, randomiserer alle patienter i platformsforsøg. Der er så meget, vi ikke ved. Hvis vi randomiserede hver eneste patient, så vil vi meget, meget hurtigere opnå den viden, vi skal bruge til at behandle den næste patient bedre. Der skal selvfølgelig være noget designsystem, der hjælper os til randomisering, og så skal vi have en masse computerkræfter. I Danmark, der er vi heldige, der har vi det, der hedder Computer Roam, og der er allerede taget beslutninger om, at registerdata og genomdata, de skal ligge sammenkoblet der. Så nogle af de administrative og juridiske barrierer er væk. De kommer til at ligge sammen på Computer Roam. Og nu pludselig gør det realistisk, at vi kan bruge det. Så selvom det lyder fjernt, så er det måske tættere på, end vi tror, og derfor tror jeg, at vi skal gå ind i det og prøve at udnytte det. Tak.